Det har godt nok været en begivenhedsrig uge, hva'? Ja, det har godt nok været sådan lidt pusseløjerligt. Det bliver dejligt at komme hjem og have dig helt for mig selv. Ja, men du må vente til vi kommer hjem. Så skal du også nok få mig helt for dig selv. Ja tak. Og lad os så for helvede komme hjem til Danmark, og det kan ikke gå stærkt nok. Thank you.